Godmorgen, jeg er i Thailand lige nu på en lille bitte ø, der hedder Koh Tao, hvor jeg faktisk har været en del tid. Jeg har været her sådan noget 9-10 dage, dejlig lang tid. Det er altså uden tvivl mit yndlingssted, jeg har været her i Sydthailand indtil videre i hvert fald. Og i dag, der var min plan, at jeg ville gennemgå, hvad sådan en hel dag koster, både fra sådan, ja, mad og aktivitet, hvis jeg kommer til at lave noget. Jeg har faktisk heller ikke rigtig styr på, hvad jeg kommer til at lave i dag. Men jeg tænkte i hvert fald bare, at jeg ville gennemgå, hvad sådan en hel dag koster. Lige nu, der er klokken 20 minutter over 9, så det var faktisk også lidt sent for mig at have stået op. Men jeg tænker bare, at jeg vil smutte ned og finde noget morgenmad. Jeg tror, at til morgenmad vil jeg godt have noget sådan lidt vestlig mad, og det er jo altid lidt dyrere end sådan lokal thai street food med nem. Det har jeg lyst til nu, så nu ser jeg, om jeg kan finde en eller anden café her i området. Der er faktisk virkelig mange sådan vestlige, moderne og ret gode caféer her. Hele den her lille gade, den er fyldt med, ja, forskellige bærige, caféagtige ting. Men jeg gad rigtig godt prøve den, der ligger lige der, men der er altid virkelig mange mennesker, så jeg ved ikke, om jeg skal stå i kø eller noget. Nu ser jeg, om jeg kan finde noget morgenmad derinde. Jeg har fået min mad nu, og jeg har bestilt mig en avocado toast, og så ved siden af bestilte jeg et ekstra pocheret æg, og så bestilte en iced americano. Og kaffen her har kostet 15 danske kroner, og avocado toasten med det der ekstra æg til, det koster 27 danske kroner. Så ja, meget færre priser, men igen, det er altså noget dyrere, hvis det er, man gør ved at spise sådan vestlig god café-mad, end hvis man for eksempel går ud og spiser noget lokalt thai-mad. Det er en virkelig god kaffe, det her. Jeg tror muligvis, den bedste kaffe, jeg har fået på øen, og jeg har faktisk spist på relativt mange af de her lidt moderne caféer. Du smager avocado toasten også. Åh, lækkert pocheret æg. Perfekt pocheret. Det ser så lækkert ud. Det er så lækkert, og det er også sådan rigtig surdejsbrød og sådan noget. Virkelig godt faktisk. Den her café, klar anbefaling, hvis man er på Koh Tao. Selvom man kan få billigere mad i Thailand, så er det jo stadig vildt billigt, hvis man sammenligner det med danske priser. F.eks. sådan en café i København eller noget. Nu vil jeg sidde og spise min mad her, og så vil jeg lige tænke over, hvad det er, jeg har lyst til at lave resten af dagen. Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg tror, at jeg har fået besluttet mig for, at dagens aktivitet, det bliver den nok mest klassiske backpacker-aktivitet, man kan lave her på øen, nemlig en scooter-rundtur, hvor man bare kører lidt rundt, enten til nogle udsigtspunkter eller en strand måske. Det har jeg ikke helt besluttet mig for, men i hvert fald så vil jeg først lige smutte tilbage til mit hostel og lige få pakket et par ting. Måske skifte til noget badetøj, fordi jeg måske skal på stranden, og så er det jo meget rart at have badetøj med. Så ja, det vil jeg lige gøre, og så kan jeg også lige vise det hostel, der jeg bor på. Lige nu der bor jeg på det her hostel, der hedder Islander, og det koster 68 kroner per nat for at bo på et dorm room. Men det er faktisk det tredje hostel, jeg bor på den her ø, fordi at jeg rejser lige nu i højsæsonen, og det er, hvad er det, marts lige nu. Så der er åbenbart rigtig fuldt booket mange steder. Så det der med, at man kan være meget spontan og sådan noget, det kan man sagtens. Men man skal også være forberedt på, at der er mange hostels, der er enten fuldt booket. Eller så kan det også blive lidt dyrere nogle gange, hvis det er, at man rejser meget spontant og skal finde noget last minute. Fordi så er der måske kun de dyre hostels tilbage eller noget. Det her, det havde booket lidt tid i forvejen. Og det er også ret billigt her at få brug for 68 kroner per nat. De andre steder, jeg har boet på øen, har kostet måske sådan noget 10-20 kroner mere per nat. Men jeg vil så også sige, at det har måske været en lille bitte smule bedre end det her. Altså lidt under 100 kroner per nat for at bo på et dorm room. Og igen, det er også noget, der kan variere virkelig meget fra hvor i Thailand man er. Altså nogle steder, der kan det være mega billigt, og andre steder kan det koste meget mere. Og hostels kan jo også være i mange forskellige standarder. Det er klart, nogle meget lækre hostels med sådan gode faciliteter og virkelig nice dorm rooms, det koster også mere. Det her vil jeg sige, det er sådan lidt mellemprisklasse. Sådan her så fællesområdet ud. Det er relativt stille lige nu, fordi det er stadig om morgen. Men ja, der er et lille poolbord der, så der er en masse forskellige borde, man kan sidde på. Og sådan et afslappningsområde derovre. Og så arrangerer de faktisk også en del aktiviteter. Der er i hvert fald noget hver dag, og nogle gange to gange om dagen. Sådan både noget, ja, i løbet af dagen, og så en aftensociale ting. Hvilket kan være ret nice, at hostel tager, når man rejser alene. Men igen, nu har jeg allerede boet to andre steder på øen, så jeg kender faktisk allerede en del mennesker. Men særligt hvis det er, man lige ankommer til et sted, så er det virkelig fedt med sådan nogle muligheder, for at man kan, ja, lære nogle andre rejsende at kende. Ja, nu vil jeg lige gå op til mit værelse her. Som ligger herinde. Jeg ved ikke, hvor mange der er derinde.
Der var lige en anden inde på værelset, så jeg gad ikke lige at filme super meget. Men jeg er ikke verdens mest fancy eller bedste dorm room, men det er helt okay. Og underkøjerne har også nogle gardiner, man kan trække for, hvilket jeg synes gør en kæmpe forskel. Så det er ret dejligt. Nu er jeg smutter hen til min scooter, som holder her, som jeg faktisk har lejet nogle dage. Og den fungerer selvfølgelig både sådan lidt som transport rundt på øen, men det er også tit det, der ender med at være sådan lidt aktiviteten og bare, ja, køre scootertur rundt på øen. Den her scooter, den koster 200 baht om dagen, hvilket svarer til sådan cirka 38 danske kroner. Så det synes jeg også er en virkelig god pris, fordi det er faktisk også en ret god scooter. Det er noget nyere og bedre end i hvert fald nogle andre, jeg har lejet. Nogle andre sidder i Asien. Og så skal man selvfølgelig også betale for benzin. Men jeg synes faktisk ikke, den bruger så meget. Jeg fyldte op for 19 kroner for sådan noget 2 dage siden, og den har stadig, ja, meget benzin på. Når jeg er på min scooter her og smutter over og hente en anden dansker, jeg mødte for nogle dage siden. Og så vil vi køre et eller andet sted hen på øen. Vi har ikke lige helt fundet ud af hvor, men ja. Jeg er mødtes med Alberte her, og nu er vi kørt ned til den helt anden side af øen. Og vi er bare kørt ind til vejen stoppet, og nu ligner det, at vi er kommet til et eller andet lille spot. Måske en strand, måske et sted, man kan gå op til et viewpoint, det ved vi ikke. Og så er det så det med, at der er rigtig mange af de steder her, hvor man faktisk skal betale entré, så det skal vi lige se, at man også skal her. Hvad står der? Motor. Der var et skilt, hvor man skulle betale for parkering, men han sagde ikke noget, så det var gratis parkering. Jeg elsker det. Sådan kan man jo også spare nogle penge nogle gange, ikke? Ej, jeg tror, det er den der parkering, man skal betale for. Jeg tror faktisk, det var gratis, hvor vi holder. Nå, ej, det er så mega fint ud her. Jeg elsker, det ikke noget, der er plukket ind på noget kort eller noget. Vi er bare kørt ned for enden af vejen. Vi kommer ned til sådan en mega fin strand med alle mulige sten og sådan noget. Det er så hyggeligt her. Det koster kun 50. 50 baht? Ej, det er mange steder, det koster 150. Det koster cirka 10 kroner at lege snorkeludstyr. Ej, fresh coconut. Det kunne jeg godt overveje. Vi har købt sådan et par friske kokosnødder her. De ser så lækre ud, og nu vil vi lægge os ned på en af de der solsenge. Vi har fået vores kæmpe store og virkelig dejlige kolde kokosnødder. Og de kostede 80 baht per styk, hvilket svarer til 15 danske kroner. Og her så inkluderer det så også, at man kan få lov at bruge deres solsenge. Det er ret nice, fordi der er mange steder, man selvfølgelig også skal betale ekstra for at få lov til det. Og der er også mange steder, man skal betale sådan entré for en strand. Det skal man heller ikke. Så det er virkelig et nice spot, vi har fundet. Nogle gange er det fedt, det der med bare sådan køre et eller andet random sted hen, og så ja, tage det ender med. Og den her strand er seriøst så hyggelig. Der er sådan lidt hyggelig musik, nogen sidder og spiller trommer, og bare det er virkelig, virkelig et hyggeligt sted. Ja, nu skal jeg smage den her. Det er virkelig en god frisk kokosnød. Altså, jeg elsker frisk kokosnød, men de kan også variere rigtig meget. Den her er virkelig god og sød. Og man har også fået en ske med til, så man sådan kan spise kokoskød bagefter. Og det er mega fan af det der. Det er det virkelig, virkelig et godt spot, det her. Der er faktisk virkelig meget kokoskød i de her kokosnødder. Nu har vi så bare spist det meste af dem, så man kan ikke se det. Men der er også et lille måltid i dem. Det er ikke kun en drik, det er også en lille snack. Klokken den er ved at være lidt i to, og vi har fået ligget og slappet af ved stranden i et dejlig lang tid. Det var virkelig, virkelig et lækkert sted, og så hyggeligt. Nu der tænker vi at tage scooteren. Måske kører vi bare sådan lidt mere en runde rundt på øen, fordi det er bare nice og flot at køre rundt på scooteren her. Og bagefter så finder vi et eller andet sådan lokalt sted og få noget frokost. Og vi holder i solen, så den er dejlig varm. Ja, den er faktisk for varm. Ej, vi får så varmt. Har du godt set alle dem der med bandage på? Jo, der er så mange, der falder. Så er vi klar. Vi er kørt hen til det her lille lokale thai-spisested, hvor vi tænker, at vi skal have sådan noget frokost. Skal vi sidde derinde? Eller? Ja. Ja, det er den ikke meget hyggeligt. Det er så klassisk thai, det her. Sådan random du og plastikstole. Vi har bestilt de nok to mest klassiske nudelretter. En pad thai med kylling og en pad thai hedder det, som så egentlig bare sådan nogle brede nudelbånd. Og de kostede, hvad var det, jeg sagde før? 11 kroner for hvert dyk, så det er dejligt billigt. Overvej sådan en måltid, det koster mindre end den kokosnød, vi har fået. Ja. Men det her det er altså også et virkelig fint lokalt sted. Men det ser så lækkert ud. Ja, det ser så godt ud. Og så har vi også købt en vand ved siden af, som så koster 2 kroner per styk.
Ej, det ser virkelig godt ud, faktisk. Åh, oh, det er varmt. Jeg skal lige tage de der peanuts henover. Det ser så varmt ud. Ej, den er god. Jeg kan faktisk virkelig godt, den er på tegn. Jeg skal lige hele line på. Og så er der også næsten altid på de her meget lokale steder, så får man alle mulige forskellige ekstra ting, man kan putte ovenpå. Hvis man lige vil peppe sin ret lidt op. Hvad er der i de her? Der er noget sådan noget. Jeg tror måske, det er eddike med chili. Og chilipulver. Hvad er det der? Noget mere chili. Noget andet form for væske. Det kan også være noget af det sådan noget fiskesauce-agtigt noget med chili. Jeg ved det ikke helt. Og så sukker. De putter også tit bare sådan ren sukker til. Det er lidt sådan specielt. Og i forvejen er det meget sødt meget maden, så det har jeg ikke brug for. Den her kartar er god. Skal vi smage den her? Skal vi bytte? Ja, den her er også lidt sød. Okay. Og det er så sjovt. Det er sådan nogle rigtig børnetallerkener, det her. Det er en af de bedre partaj, de der. Fordi partaj kan godt være sådan, okay, partaj er næsten altid godt, synes jeg. Men jeg synes nogle gange, partaj er lidt for sødt her. Den der, synes jeg, er virkelig god. Skal smage de her brødnudler. Jeg elsker, den er ret. Ja, og den er god. Pateu, som er de her sådan brede stegte nudler, det er sådan min go-to-ret at bestille her i Thailand. Hvad er det, de tit kalder det på menukortet? Bare sådan fried pig noodles eller sådan noget. 11,5 kroner. Det synes jeg, det kan godt vurdere, det her måltid til at være. Men tiden er blevet altså bedre til. Eller sådan. Vi har fået også noget virkelig god frokost nu. Det var så lækkert. Og nu der kører vi sådan tilbage til sådan, hvad der er lidt af hovedbyen. Så stopper vi ved 7-Eleven af planen, og så køber vi en iskaffe. Og så tror jeg, at vi vil gå sådan langs der sådan en lille hyggelig gade med sådan lidt boder og butikker og sådan noget. Og så ja, drikke vores iskaffe og måske sætte os et sted på stranden. Men ja, der skal vi lige køre tilbage til sådan hovedbyen. På den ellers ret lille ø. Det tager virkelig ikke særlig lang tid at komme nogen steder hen. Vi skal købe en iskaffe. I 7-Eleven har de faktisk også en rigtig kaffemaskine, ja, som man kan faktisk få helt okay kaffe. Okay. Jeg kunne ret godt lide det. Vi har fået vores iskaffe nu. Vi har fået en stor kaffe begge to. Jeg har fået americano, og Albert har fået en islatte. Og de kostede 10,5 kroner per styk. Og det koster faktisk det samme, uanset når man har americano eller latte. Jeg gør din. Er din god? Ja, lidt meget tyndsød. Er meget sød. Ja. Min er også uden sukker, men så min er ikke for sød. Nej. Men altså kaffen i sig selv, vil du smage den uden sukker? Skal du vurdere den her god kaffe? Den er bare meget den er cremet. Meget sød. Ja, men den er faktisk, den er lækker cremet. Ja. Altså god islatte til 10,5 kroner. Det er en god pris for, hvad det er, fordi det er god kaffe. Det er sådan friskbrygget god kaffe. Ja. Er det lækkert? Ja. Jeg troede faktisk slet ikke, jeg kunne lide den. Jeg troede faktisk, den er lidt lækker. Der er sådan nogle små hyggelige gågader her, hvor vi bare vil gå og kigge sådan lidt i butikker, og måske sætte os på stranden eller andet. Der er virkelig mange fine butikker. Det er også her, jeg kan finde chiron her på lige nu. Nej, var det? Ja, det er en anden butik lige derovre, tror jeg. De har også mega mange fine armbånd. Ej, det kunne godt være, at jeg skulle købe et smykke som souvenir eller andet. Efter vi fik drukket vores kaffe på stranden, så har jeg bare lige været tilbage på mit hostel og få slappet lidt af i aircon på mit værelse. Jeg har fået mig et bad og fået noget rent tøj på. Og nu skal vi op til sådan en secret bar, tror jeg det hedder, hvor det er, der skulle være flot 200 gange fra. Og så mødes vi også med nogle andre, jeg mødte tidligere på mit gamle hostel her i Kutau. Nu vil jeg smutte afsted på min lille scooter her. Jeg er kommet op nu, og det var noget af en stejl køretur. Jeg ser lige, om de andre er kommet også. Vi har fundet os et bord med så flot udsigt. Det er virkelig, virkelig et fint sted. Og nu skal vi lige have bestilt os lidt at drikke. Altså man kan sige, at priserne er også efter, at vi er et flot sted, ikke? Så en lille øl koster 20 kroner, og en cocktail koster sådan noget 38-39 kroner. Det er jo stadig billigt. Men at thai-priser er det relativt dyrt, og man betaler for udsigten. Men det er jo fair nok. Det er virkelig, virkelig et flot sted. Og så vi også mødtes med nogle andre, jeg har lært at kende på mit tidligere hostel. Så det er mega hyggeligt. Jeg endte med at vælge den her øl, som kostede 23 danske kroner. Altså, vi fik billigere frokost. Ja, vores frokost kostede halvdelen af én øl her. Vi har
kørt ned til byen igen, og nu finder vi os et sted ved stranden og på noget aftensmål. Jeg er lige kommet tilbage til det område, hvor jeg bor i, og efter vi havde set solnedgang med det der Sunset Spot Secret Bar, eller hvad det var, det hed, så kørte vi ned til stranden til sådan en, hvad skal man sige, en lidt blandet thai-vestig restaurant, men det var faktisk virkelig god mad. Jeg fik den ret, der hedder Khao Soi, som er sådan en meget klassisk ret fra Nord-Thailand, selvom jeg faktisk er i Syd-Thailand lige nu, men den kostede i hvert fald 27 danske kroner. Men for det, det var, så synes jeg virkelig, virkelig, det var lækkert. Og ja, ellers så kommer jeg nok ikke til at bruge mere i dag. En anden ting, jeg stort set ikke har brugt penge på i dag, det er drikkevand, fordi at det så faktisk har været inkluderet i mit hostel. Der har bare været sådan en vandting, man kan fylde op af. Men der er rigtig mange hostels her, hvor der ikke er sådan en vanddunk, og så skal man altså ud og købe det i 7-Eleven. En 1,5 liters vand koster cirka 4 kroner, hvis man skal købe det, så dem køber man måske nogle stykker af om dagen. Så ja, det koster selvfølgelig også penge. Ikke det helt store, men det løber op, hvis man rejser i længere tid. Men i hvert fald så var det alle de penge, jeg brugte på sådan en klassisk backpackerdag. Jeg synes faktisk, at den her dag har levet meget godt op til at være sådan en klassisk backpackerdag, både ud fra hvordan sådan jeg rejser, og hvordan de fleste andre, jeg møder, rejser. Altså i forhold til både sådan spise lidt vestlig morgenmad, spise noget billig lokal frokost, og så spise på sådan en, ja, relativt billig restaurant til aftensmad. Lige nu, der kan faktisk ikke helt huske, hvad jeg prøvede brugt samlet, men jeg tænker, jeg regner det lige ud og skriver det her. Det er nok et meget godt gennemsnit for, hvad en backpackerdag i Thailand kan koste. Man kan selvfølgelig både gøre det meget billigere og meget dyrere, men ja. Det er en klassisk backpackerdag. Så jeg tænker også bare at slutte den her video af her, og så vil jeg smutte i seng.